Nu er vi inde i en runde. Og ja. Vi håber ikke, de hacker os. Men ja, de er lidt nemme. Hvis nogen af os gider spille med os, og gider give os noget i Still Brainword, så må I også rigtig gerne det. Og han ser sådan der ud, som man kan se oppe i toppen af skærmen. Det var nemlig derfor, man skal bruge kniv. Og hvis der er nogen, der gerne gider, at vi laver vores eget spil, så like. Like lige hvis at I synes, at vi skal lave vores spil. Ja. Nej. Han kan ikke rigtig få venner på altså det han siger, at hans far skal lige have fundet en ting til det, så ja, som I nok kan se, så taber vi nok, men og jeg tænker lige, vi skal stille på Brainword bagefter, og så kan vi lige kigge på Frederiks base. Frederik, skal vi gå lige ind i Still Brainword og kigge? Han har nogle til 36 millioner og 25 millioner på den. Den til 25, det er min. Og hans altså 36. Men jamen, jeg har jo set min base til den video, der kom ud i går. Og som vi lige kan se her. Først så har vi en til 6 millioner. Nej, 8 millioner her. Har vi en til 25 millioner, der giver 25 millioner. En til, der giver 9. 8. 38 millioner. Det er vores bedste.
Jeg tænker, vi er nået der til, hvor vi slutter videoen. Og vi er rigtig glade for, at I gad at se med. Og skal lige skrive lige W i chatten, så ved vi, at I har set helt hertil. Hej hej.